Søndag aften på Charlottenlund Travbane. Team Jeppe Juhl på plads med to heste. Zadok Font, femte løb nummer 7. Allerførst et par år på sådan en udflugt med to heste. En søndag aften, Jeppe. Ja, men det er skør, at man gør det. Men det, det er jo en passion, det her trav, og derfor gør man sådan noget her. Men hvis man var normal, og hun er tænkende menneske, så gjorde man ikke sådan noget her. Men nu er det trav. Havde du sat et par små krydser ud for, at opgaverne her kunne være aktuelle for din heste? Ja, vi havde noteret det, og så pludselig havde jeg noget spændende at køre, og så måtte vi ligesom lave en tur ud af det. Du skal ud med Zadok Font, femte løb nummer 7. Opgaven fra det startspor? Sporet er selvfølgelig dårligt, men ellers så passer det godt. Han står godt ind pengemæssigt, og 1600 meter er hans favorit. Og hvordan er han i slagleje i det øjeblikket? Jamen, dem begge to har jeg været lidt nede. Jeg synes, jeg har haft mange af mine heste, der har ligesom... Ja, uden vi har kunne finde de helt store fejl på dem, har de underpresteret lidt og manglet det sidste gear. Men jeg håber nu her, at han er tilbage i skik. Og skal han så med i spilleberegningerne også til stregspil? Jeg synes, at han er bund og grund en rigtig lille fin hest. Og Niklas var jo for sød ved ham senest, men det er bedre, at han kører sådan, end han bare gasser. Det, lige når man ser løbet, så bliver man lidt frustreret, men bagefter er det jo godt, at han kører så pænt, Niklas. Så kan det være, at du kan tage lidt af det ud i dag, måske? Ja, jeg vil jo godt tage det hele ud af det. Ah, det ved jeg ikke, om du vil. Jeg vil follow min afskal ud med, den var på udflugt senest, og skal så lidt igen. Var du tilfreds med indsats? Nej, slet ikke. Vi tog også lidt blodprøve på ham, og de var heller ikke helt fine, men nu har vi så taget en ny prøve på ham, og de er så i bedre tallene og sådan noget der. Så ja, jeg skal ikke sige til ham, at han er okay i form, men han har ikke den der gnistrende form, som han havde en overgang. Og ja, en primatager, det er han. Jeg sad ellers lige går aftes og så inde på jeres hjemmeside, Jeppe, jeres fotomaster der. Din heste, de ser jo knaldhamrende godt ud. Det ligner jo heste i formen, når man ser billederne. Ja, det er rigtig langt, men de har et øje med lidt indenbords. Det har de, og det har vi kæmpet lidt med at få lidt styr på. Men jeg synes, at de virker godt i orden nu her. Vi har haft nogle fine resultater de sidste uges tid. Pøj, pøj på Lunden. Ja, mange tak.